juniorer og træner et halvt 100 juniorboksere i alderen 14 til 17 år. Desuden huser Statscentret op til 700 atleter inden for andre idrætsgrene. De 50 unge boksere er håndplukket blandt de nationale mestre ude i distrikterne. Pedro Roca er cheftræner, ansat af Fidel Castro til at skaffe resultater i socialismen. Med de kubanske juniorboksere. Også for de danske gæster var den kubanske bokseskole en enestående chance for at træne sammen med fremtidens olympiske mestre og kommende verdensmestre. 14 dage med kubanske træningsmetoder, og samtidig får de unge kubanere de levende boksebolde, de har brug for at blive verdens bedste. Kubanerne er simpelthen, Formel 1'eren blandt amatørerne. De bokser på øjet, og de har en fantastisk afstandsbedømmelse, og de flytter sig enormt flot på benene. Det er det, der gør kubansk boksning så elegant. Og det er også derfor, jeg tror, at de er blevet så gode, som de er. Der har de nogle helt fantastiske atleter, høje, slanke, som altså har det helt fantastiske bokseøje. De ser meget ned på mange andre bokser rundt omkring i verden, og det tror jeg ligesom, det ligger i dem, at de skal være olympisk mester, verdensmester. Der er ikke langt fra træningssalen og så til at gå ud og lave sådan et mesterskab der, hvorpå at hvis det kom til en dansker, vil det være et stort arbejde for ham at skulle gå hen og lave en olympisk guldmedalje. Selvom det er kubanske juniorer, der træner på Kært, er de udenlandske gæster på træningsophold seniorboksere. Blandt andre en af Danmarks bedste, Allan Vester, med 68 kampe. Kubas junior, de går tit over, så med første år de bliver senior, bliver verdensbedste som senior også. Så hvis vi skulle til at bokse deres første års senior bare, så ville de jo næsten være verdensmester.
Der er selvfølgelig en mentalitet på Cuba. Det er en hvad kan man sige, prisværdig sport hernede. Ikke mange er interesseret i det, og det er hele deres kultur, der er bygget op omkring boksning. Og sammen med det, og så deres mulighed for at træne med de drenge 2-3 gange om dagen. Op til noget har vi oplevet 6 timer om dagen træning, så skal det give resultater. Veluddannet og læser og skriver. Et land, der kulturelt og intellektuelt er på niveau med Danmark. Der er et veludbygget sundhedsvæsen, og menneskene lever længe. Et land, der er rigt på så meget, men fattigt på materielle forbrugsgoder. Blandt andet på grund af USA's mangeårige handelsembargo og den manglende støtte fra Sovjet efter kommunismens fald. Landet har i årtier været isoleret fra det såkaldte bedre selskab. Under diktator Batista bevægede Cuba sig fra spansk koloni til amerikansk legeplads, og mange af bilerne er stadig fra den tid. Det var dengang, det var Ernest Hemingway, der sad og drak mojitos i baren Bodeguita. Selvom Fidel Castro kalder sin magtovertagelse i 1959 for folkets revolution, længes mange cubanere alligevel efter et andet liv. Sporten kan være porten til et andet liv. En tilværelse, måske ikke i sus og dus, så i hvert fald et tag over hovedet, mad på bordet og folkets grænseløse tilbedelse. Por lo que leí hace poco, porque en Cuba el boxeo se ve en la sangre. En Cuba se entrena fuerte, como te dice. Se entrena 1, 2, 3 veces al día si es necesario entrenar. Y se entrena con interés, con ímpetu, con ganas de ser aquí. Por eso que se dice que la escuela de boxeo es la mejor escuela del mundo. El boxeo me gusta y quiero darle grandes logros a la patria cubana para así ser alguien en la vida. I sammenligning med de andre fremtidsmuligheder, Cuba byder på, er sporten et tiltrækkende alternativ. Og drømmen om at lykkes ud over dagligdagen giver stor tilgang til boksning, er en del af motivationen for at tage 7-8-årige træningslejre, at lide afsavn og smerte, at ofre, for måske at blive den nye Teofilo Stevenson. Stadigvæk scorer Stevenson godt med sin venstre hånd. Han skal bare sørge for at holde sig væk fra Bobik, ikke som her tilladet har. Cuba råder over 5.000 boksere. Systemet og Castros håndfaste styre har skabt de mentale forhold og de fysiske rammer, der skal til, for at en lille nation i den grad kan sejre. El boxeo cubano tiene 43 medallas de oro en campeonatos mundiales juveniles, 42 medallas de oro en campeonatos mundiales de señores y 23 de medallas de oro en olimpiadas. O sea, te estoy hablando del año 72, desde la Olimpiada de Múnich hasta la fecha. Y esos resultados deportivos han sido por nuestra propia Escuela Cubana de Boxeo, por el esfuerzo que han hecho un colectivo de profesores del Instituto de Cultura Física, por el esfuerzo de un grupo de entrenadores que fueron atletas en las primeras décadas de la Revolución. Y todas esas experiencias se han ido acumulando. 2 gange om ugen er der sparring. Hver dag for de unge kubanere, men en brat opvågen for de danske boksere. På en eller anden måde var vi forberedt på det, men alligevel så, når man ser det og oplever det, jamen, så kommer vi op i, altså så får man lidt af et chok alligevel. Jeg gik og snakkede med nogle af de andre gæster, der bor på skolen. De fortalte om, hvordan det var, sparring, og det var simpelthen en kamp hver gang.
Og det begyndte selvfølgelig at kilde lidt i maven. Der er en fast ringbase i salen, der udgør hjertet i boksernes træning. Desuden bliver der spændt tov op til yderligere 2 ringe, og så går det løs. Alle skal bokse 5 omgange af mindst 2 minutter, og i Cuba er sparring lig kamp. Som en gestus over for danskerne får de lov til at bokse i den gode ring, hvor Lindy Change fra AAK i rød hjelm skal spare mod Guillermo Rigondao. Lindy er letvægter, mens Rigondao er fjervægter og altså en vægtklasse lettere. Nej, Lindy, for helvede! Tú llamas con la mano adelante. Tus más trabajo con la mano adelante. Paso pendejo. Ya han estado ahí con eso. Ja. Og så ud op i stil igen. Hold i stil igen, ja. Nej! Der ikke gå og hygge sig. Ja! Under hans slag, han hugger op over. Kom ned under slaget. Lindy er talentfuld, men har kun bokset i 2 år og har blot 9 kampe. Mens Rigondao er nationalmester og allerede har omkring 150 kampe, inklusiv sparringskampe. Lindy har ikke en chance mod den en vægtklasse lettere, men teknisk dygtige og erfarne juniorbokser. Rigondao vinder klart på point 12-5. Han var dygtig. Han var hårdslående lille gut. Jeg ved ikke, hvor gammel han var. Han var jo junior, men han var en hård mand. 2 gange sparring om ugen er ikke meget, men på den måde, det bliver udført, hvor det faktisk er en rigtig kamp med domsafsigelser og 5 gange 2,15 minutter. Det er virkelig hård kost i 30 graders varme, og det har bokserne fundet ud af. Kubanerne gør klar til næste sparringskamp. Oppe i gæsteringen skal den mest erfarne af danskerne, Anders Vesters søn, Allan Vester, i kamp. Allan er en af de bedste i Danmark i sin klasse med 68 kampe. Cheftræner Pedro Roque styrer tiden og klokken. Pedro Roque har besluttet, at Allan skal spare med den kubanske juniormester Jorge Herrera, der ligesom Allan bokser let weltervægt. Allan Vester vinder de 4 første omgange på solid og flot boksning. Pas på, at det er meget ud over en højre, der kommer. Han kører altså helt dernede. Og Pedro sætter 5. omgang i gang. Herrera vinder 5. og sidste omgang 8-7. Men kun med solid hjælp fra Pedro Roque, der lod omgangen løbe langt over tiden, fordi Jorge Herrera havde overtaget i kraft af sin kondition. Det ændrer dog ikke ved, at Allan Vester vinder på point 19-12 over den kubanske juniormester. Nej, den var så. Mens han kørte godt, der fik den bare til. Senior! Senior! Ja, 3 minutter, så nu er han stå og grine derovre, mens han kører godt kom ud, og så kører vi derude. Ja, det er perfekt det her. Så er den varme der. Det var måske lige en hård modstander at starte ud med, men så kan det kan ikke blive hårdere så, i løbet af sæsonen. Han var mester for junior her på Cuba, så jeg håber ikke at møde seniormesteren. Ham har jeg mødt en gang.
Selvom kubanerne er vant til Pedro Roques lemfældige omgang med sekunderne, var der træthed i de 2 andre ringe, der også måtte følge chefens ur i den lange 5. omgang. Kubansk boksning er kendetegnet ved med en meget fysisk præget stil, men de har altid en mulighed for at bokse teknisk. Det vil sige, på en eller anden måde, så starter de og forsøger, om de kan køre det teknisk først, og så er de altid klar til at give op og bruge deres fysik. Det er den der kendetegner kubansk boksning, at de egentlig har 2 strenge at køre på. Du skal have tålmodighed. Du må ikke bare vildt ham lidt. Så kommer du til at tonse rundt. Tålmodighed, vi siger de der 3-4 angreb per omgang, og salgs forsvar. Ikke? Øve dig i at komme under de slag. Hvor kører du? Men bare gå presse fremad. Fordi så lige nu så skal du finde det rigtige hul, ikke? Hvor du sådan ligesom har fanget ham. Men Jesper Brockmann vælter væk sparer med juniormesteren Glendy Hernandez, der desuden blev nummer 3 ved de kubanske seniormesterskaber. En meget svær modstander med stor kamperfaring, hvor Jesper skal passe på sig selv og måske komme ind og score et point. bevægelse. Kom nu præcis til side med hovedet. Ja, kom. Det må ikke ske, Jesper. Ja, så bare bliv der med. Koncentrer dig om det. Og så godt op i det. Men, og så i sidste omgang. Så hjælper han med pause nu. Kom nu. Det er vigtigt for kubanerne, at gæsterne ikke løber med æren, så det er håndplukkede modstandere af højeste karat, de danske boksere møder. Og Jesper Brockmann kan ikke stille meget op mod den teknisk meget dygtigere modstander, men han slipper fra kampen uden skrammer. Hernandez vinder på point 6-1. Nu skal du lige høre, hvad jeg siger til træner, han er god, ham der. Bronzemedalje for de kubanske seniormesterskaber. Han taber en lige kamp til Hernandez. Flot boks. Ja, senior. Jeg bliver ved med, er det senior? Det er senior. Hernandez, det der ham, han bokset mod. Ja, selvfølgelig kunne man mærke, at det var først på sæsonen, helt klart. Fordi det var et meget glat underlag, og man fløj rundt, bare man tog nogle chancer. Så det var enkelt stød for ikke at komme ud i balance. Så blev man jo straffet med det samme, man kom ud i balance. Men det er sådan, jeg kommer til at møde. Det er lidt højere, end jeg er mere sådan robust, tæt bygget. Så det var en god måde at lære at komme ind og sådan nogle lange arme der. Men han var hurtig, så man skulle op på tæerne. Jeg var tæt på farligt, fordi jeg var glat. Det var sjovt på ham, helt sikkert. Normalt er sparring træning en mild form for kamp, hvor parterne ikke slår helt igennem. Også i Cuba bruges sparring som træning, men det er også kamp. Jamen altså sparring hernede vil jeg sige, det er hårdere end en kamp, fordi der gælder færre regler i deres sparring hernede. Der er mere, der er tilladt. Jeg så en blive slået, mens han sad nede på knæ. Vi ser nogen blive slået i nakken. Vi ser nogen blive slået ud, eller skubbet ud i tårne og blive slået videre på, ikke? Så det vil sige, det er hårdere end en kamp, fordi alle de momenter, de er jo ikke tilladt i en kamp. Dagens sparring er forbi for de 3 danskere, men kubanerne fortsætter eftermiddagen igennem med sparring mod blandt andet det indonesiske landshold og boksere fra Havana.
amatørerne gør. Gennem de sidste 20 år har Pedro Roque med sit ur hersket over tiden og været ansvarlig for resultaterne i boksning, sekunderet af en håndfuld hjælpetrænere. Uge efter uge piskes bokserne gennem den hårde træning. De formes og skabes på Jardín Querart i et elitemiljø, hvor disciplinen og motivationen gør det muligt at modellere de unge atleter efter den perfekte skabelon. El problema es que nosotros hacemos las captaciones, ¿no? En base a una característica determinada de atletas, ¿no? Por ejemplo, nosotros buscamos boxeadores delgados, de estaturas altas, que vayan en crecimiento. Después nosotros, a través de nuestros métodos de la preparación física, le hacemos su corpulencia. Y lo ponemos a nuestra forma, ¿no? A como deseamos. Los atletas europeos, generalmente casi todos tienen la misma constitución física. No son muy altos, pero son fuertes. La constitución física fuerte, de músculos fuertes. Nosotros somos más dinámicos, ustedes son más estáticos. Pero eso se trabaja. O sea, de cómo una persona un poco más contraída, más estática, llevarla a un ritmo más dinámico, más rápido, de más reacción, eso se trabaja. La técnica se desarrolla. La técnica se desarrolla. Y los métodos tácticos a diario también se desarrollan. Y el caudal técnico-táctico sufre variación. Y los atletas que sean inteligentes y tengan interés, todo lo logran, Y pienso de que la escuela europea no es una escuela mala tampoco. No podemos decir que es una escuela con deficiencia. Lo que sí pienso que nosotros, nuestra propia escuela cubana de boxeo, se ha ido delante de la escuela europea. Det er uden tvivl det benhårde udvælgelsesarbejde, der sammen med træningsmængden danner baggrund for succesen. Kubanerne har næsten ophøjet boksesporten til en ideologi. Alcides Segarra, der er landstræner for seniorbokserne, kræver en asketisk levnedsførelse og styrer med fast hånd landsholdsboksernes liv. Es un deporte muy exigente, donde no te permite usar exageraciones en la bebida, no debes fumar, no debes cederte en trasnochar, o sea que hace que la persona trate de llevar una vida sana. O sea, el que lo practica con esos fines, pues compite y no tiene ningún problema. Si tiene buena técnica, tú lo ves y dices, es boxeador y como no tiene nada. Yo quiero decirle a ella que muchas veces nos han visto a nosotros en aeropuertos internacionales y nos han preguntado qué equipo somos. Y nosotros le hemos dicho boxeadores y nos dicen, pero ¿cómo si no tienen nada en la cara? Porque la persona siempre quiere asociar al boxeador con la nariz chata, lleno de heridas, lleno de eso. Eso no es boxeo. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. En el deporte el hombre puede desarrollar muchas cualidades y además propicia, aunque muchos no lo conozcan, no lo entiendan, salud para el que lo practica. Ahora lo que hay que hacerlo con un sistema que realmente lo principal sea el boxeador, que lo principal no sea obtener dinero a costilla del boxeador. En el boxeo, los que lo practican desarrollan la audacia, la valentía, la decisión. Det er næppe de mere filosofiske tanker, der optager juniorbokserne. Let mellemvægteren Joaquín Martínez med rød hjelm, der her sparer med seniormesteren, ligger højt i hierarkiet på Querart. Hans far vandt OL-guld i Moskva i 1980, og det giver status. Han tænker på næste junior-VM, hvor det bliver hans tur til, måske at komme videre til landsholdet. For det succes eller fiasko, det handler om, der er ikke noget midt imellem. De pequeño, hace 8 años que practico boxeo y ya es una cosa que está en mí. Y me gustaría también para llegar a ser como mi padre, o volar los riesgos de mi padre, o ser mejor que él. Porque ese, creo yo, que ese es lo máximo, lo más que puede llegar a alcanzar un atleta
es ser campeón olímpico. Lo que más desea uno ser en la vida es campeón olímpico, que eso lo es todo en el deporte. Jeg tror, nogle af dem, de bokser, fordi så har de en seng at sove i, og får en mad 3 gange om dagen. Nogle af dem kan godt køre surt i det, ikke? Men altså, det er... Altså, hjemmefra, hvor de kommer, er det nok endnu værre vilkår, ikke? Eller mere barske vilkår, de kommer fra. De fleste er nok glade for at være der. En cada provincia hay una EPA provincial, una academia, que ahí es por donde empiezan los boxeadores y a medida que se pueden ser los campeones, como jeg leí. Det er ikke bare i ringen, bokserne må slås. Også på skolen må atleterne kæmpe for at blive til noget. Ressourcerne er begrænset, og der er kun plads til folk med den rette indstilling til arbejdet. Der var en, han kom en dag, og så sagde han, at han havde dårlig mave, og han ikke kunne tage mavebøjninger. Så sagde træneren til ham, godt, så kan du godt pakke dine ting og tage militæret. Så det ikke ham mere. Det er en hård skole, men resultaterne taler deres klare sprog, og den kubanske succes er nøglen til en omfattende udveksling med andre lande. Cuba har boksetræner i mere end 40 lande, og både junior- og seniorbokser turnerer i hele verden for at træne med andre boksere. Bokseskolen Kardinkiar er også tilgængelig for gæster med invitation, og mange landsholdstrupper fra udlandet kommer på træningsophold for at pudse formen af. Que aquí nosotros no tenemos secretos, los metemos dentro del grupo de nuestros atletas y tratamos de enseñarles también nuestras técnicas, nuestras horas de entrenamiento, cómo son nuestros entrenamientos. Ustedes vinieron por pocos días, aquí hay países que vienen por un mes. Aquí nosotros tenemos ahora 3 atletas de Nueva Zelanda, México, de Perú, que están por un año. Y no le negamos, no le decimos, no, aquí no pueden entrenar porque van a ver las técnicas de nosotros. No, los entrenamos porque nosotros sobrevivimos también, ¿no? Políticamente, porque nosotros tenemos el apoyo del mundo. Gæsterne er en dejlig afveksling for atleterne, der ellers henslæber et begivenhedsløst liv på centret, der ikke har andre tilbud end træning og lidt skolegang. Bokserne bor i sovesale, i noget dårligere stand end denne gæstesal, hvor danskerne er indlogeret, og uden alle de private ejendele. De kubanske bokser ejer ikke meget mere end det tøj, de bærer, og der er ingen grund til at opholde sig på værelserne. Familien bor ofte langt væk, og det bliver kun til besøg 3-4 gange om året. Fritiden bliver i høj grad brugt til at hænge rundt omkring på skolen i pauserne mellem træning. Bokserne har ikke ur, så det handler også om simpelthen at være i nærheden af træningslokalet, når Pedro Roque dukker op til næste træningspas. På sin vis tror jeg, de er glade for at være her, men på den anden side, så er det måske også mangel på noget andet. Altså, det er lidt svært at definere, hvad de synes om, hvordan de har det, ikke? Fordi de bliver optrænet hårdt, ikke? Så al deres ekstra energi, den er væk, ikke? Der er ikke det overskud oven på sådan en hård gang træning hver dag. Bokserne siger ikke meget, så kommer de ikke galt afsted. For vil man nyde godt af Cubas sportsorganisation, er der ikke plads til kritik af systemet. Og bokserne tror på, at de skal være olympiske mestre, og på, at målet helliger midlet. Todo campeón olímpico en Cuba es bien recibido, bien tratado. Todo campeón olímpico merece un buen recibimiento donde quiera que un campeón olímpico es lo máximo que puede tener un deportista y es admirado en Cuba entera, no en Cuba, en el mundo entero. Så træningsindsatsen er stadig ihærdig, da bokserne bliver gennet ind i rummet med sandsække til en times ekstra styrketræning oven på vægttræning om morgenen og inden teknisk sparring. Varmen og fugten midt på eftermiddagen kan let tage pusten fra selv de stærkeste.
for atleterne at opretholde livet efter sportskarrieren. 2 gange om ugen begynder bokserne med skolegang fra klokken 7 om morgenen. Det skal danne basis for en videregående uddannelse senere hen, et job inden for systemet, en erstatning for de store penge, bokserne kunne tjene i de professionelle arenaer. Y nosotros no le prohibimos a nuestros atletas que se vayan al profesionalismo, pero sí los alertamos. Como somos educadores, y nosotros sí los educamos y le explicamos lo que es el boxeo amateur y lo que es el boxeo profesional. Y nuestros atletas, nosotros no se los imponemos, pero ellos sí han ganado capacidad en esto. Y nuestros atletas hoy son licenciados, son estudiantes, son licenciados. Tenemos boxeadores y muchos atletas de otros deportes que son médicos, que son ingenieros. No solamente los atletas son deportistas. Men hvis cubanerne vil bokse professionelt, må de forlade landet og ofte lade deres familier bag, uden mulighed for at komme tilbage igen. Alligevel er adskillige bokser i årenes løb hoppet af. Men bliver man tilbage og bokser for Cuba, så tager staten sig af de daglige behov. Quizás hoy podamos decir que un Holyfield tiene muchos millones de dólares, que un Tyson un poco que a su manera, ¿no? De vivir que tiene él, que tenga un poco de dinero, un Ray Ciudad Leonard, un Julio César Chávez, quizás, pero se pueden contar con los dedos de la mano los que tienen esas posibilidades, pero podemos contar con muchas manos los que terminan en la pobreza. Så det er ikke med udsigt til guld og rigdom, at bokserne går gennem al denne lidelse. Det kubanske system tilbyder muligheden for at være amatør og træne som professionel. Når sportskarrieren er forbi, er det daglige brød sikret, men heller ikke mere. Spændingen virkelig på kogepunktet her i hallen. Cubas nok mest beundrede bokser gennem tiderne, Teofilo Stevenson, blev for mange år siden tilbudt $10 millioner for en kamp mod legendariske Muhammad Ali. Men han svarede blot, at han hellere ville høre bifaldet fra 10 millioner kubanere end have $10 millioner. Stevenson bor i dag i Havana i beskedne kår, men hele verdens tilbedelse, den har han stadig. Stevenson ikke rigtig brugt sin højre nu. Men der kom den for første gang. Se, hvor han sejler rundt. Johnny Tate og synker sammen i neutralt ringhjørne. Johnny Tate er færdig. Han har talt ud. Teofilo Stevenson har vundet på knockout efter 1 minut og 29 sekunders boksning her i første omgang. Venstre, og der kommer højrehånden. Og slut, færdig, punktum for Johnny Tate fra USA. Og der ligger nok en lille Stevenson, Savon, Hernandez eller Ballado og visker i baghovedet på de unge kubanere, når de endnu engang kaster sig ud i en sparringskamp. Jesper Brockmann tager en pause, mens Allan Vester, der har rutine og talente til at bokse lige op med kubanerne, tager sig kærligt af Carlos Play. Og i den anden ring skal Lindy Change op mod Armando Bause. Final! Árbitro, tercera. Efter sparring venter en ny dag, en ny uge, endnu et år med træning. Det er et spørgsmål om Cuba også i fremtiden formår at skabe snesevise af verdensmestre og legender som Teofilo Stevenson ud fra disse ingredienser. Jeg tror, at de får problemer med den her form for skole, hvor man kun har boksning og så måske lærer lidt ved siden af.
at man skal tænke på, at Cuba er nok også et samfund, der er under forandring. Akkurat som forandringen er kommet i øst. Og så tror jeg ikke, at man mere kan byge bokserne de samme vilkår, som man gør her. Og der vil absolut ske det samme, som måske sker i øst på lidt længere sigt. Således at man kan ikke fastholde dem på den autoritære måde, som man gør her. Og det vil garanteret også gå ud over kubansk boksning, således at der vil blive mere jævnbyrdigt med de øvrige lande. Den styrke, der skal til for at klare de fysiske og psykiske strabasser på bokseskolen, kan altså på en eller anden måde tilskrives Fidel Castros socialistiske Cuba. Boksningen kan være en flugt fra et samfund, der ikke lægger vægt på det enkelte menneskes udfoldelsesmuligheder, til en skole, hvor der heller ikke er levnet plads til individet, men hvor muligheden for at træde frem foran hele verden som en ener alligevel eksisterer. Jeg har prøvet at flytte nogle grænser med mig selv sådan med træning. Sådan. Vi har jo haft nogle maraton lange træninger med næsten op til 4 timer, hvor man virkelig alle ressourcer bliver brugt. Så der var ligesom, der kunne man bare bande og svogle hele langt væk. Jo. Det var hårdt. Det er træningen, der betyder det hele. Men til gengæld, de træner hver dag. De lever for at træne. Det er deres arbejde. Ude i verden har vi så meget andet, vi skal tænke på. Vi skal tænke på en levevej. Vi kan ikke gå så meget op i boksning, som de kan. Og det er der, det skiller. Yo me siento feliz. Yo me siento feliz porque yo gozo del reconocimiento de todos mis dirigentes, de todos los órganos que me dirigen. Yo gozo prestigio dentro de ellos, porque yo gozo admiración también dentro del pueblo, dentro de mi familia, dentro de mis atletas. Esa es mi labor y me falta mucho todavía. Me falta todavía y creo que los pocos años que me quedan de vida tengo que dedicárselo al boxeo. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto voy para Mayarí. Let's go.